samfundet er jo rigtig god til at skabe socialt netværk, det ved vi. Men vi vil også gerne vide noget mere om, hvordan de der sociale netværk, hvordan de bedst kan understøttes. Og vi vil selv gerne vide noget om det der med, hvordan man kan flytte sig lidt fra, at civilsamfundet ofte er frivillige, der gør noget for nogle udsatte. Så vil vi gerne med de her tre projekter forsøge, om vi kan få frivillige og udsatte til at gøre noget sammen. Hvad er det for nogle opgaver, vi løser? Hvad er det, de unge får ud af stedet her? Og hvordan kan vi arbejde sådan, at der er plads til folk, som har nogle særlige behov, når de er på arbejdspladser eller når de er i nogle sociale sammenhænge? Hvad er det egentlig for nogle arbejdsprocesser, vi har hver for sig? Og hvordan kan vi lære hinanden? Og hvordan kan vi så få dokumenteret, så andre også kan lære af de ting, som vi laver hver for sig? Vi kan nogle ting, som nogen kan lære, og nogen kan nogle ting, som vi kan lære noget af. Og sammen kan vi udvikle nogle fede ting også, tror jeg. Jeg håber selvfølgelig, at det her projekt, det kan styrke det sociale arbejde. Så det har et stort potentiale.